Ja, det er Carsten fra Danmark først, og jeg er kommet herned i Vejle gågade, sådan set i onde hensigter mod politikere, men jeg snakker lidt med dem, de er faktisk meget flinke, og der var kun en, der valgte så at tage et interview med mig. Det var en, der hed Lotte Rod fra De Radikale Venstre. Hun stod faktisk for mange af de nære ting, som jeg synes, at som national, så er det noget, at man godt kunne gå ind for. Men når jeg står her i Vejle, så synes jeg, at man får bekræftet, hvor giftigt et system vi egentlig har her i Danmark, hvor giftigt et politisk system med giftige politikere, der er onde ved vores land og onde ved befolkningen. Hvis vi bare tager naturen, som er nem at se her i Vejle, man kan gå ind i YouTube, eller man kan ikke YouTube, men ind i Google, så skrive for eksempel det gamle Vejle, og der vil man se nogle af de smukkeste og flotteste naturlandskaber, man overhovedet kan forestille sig. Med de smukkeste bygninger, bygget med stor kærlighed til Danmark og lokalsamfundet, og bygninger, der er brændt til at blive holdt i tusindvis år, og så gå rundt i byen og se, hvordan det ser ud med hæslig beton. Det ligner bare en eller anden skråt beton losseplads med moderne arkitektur, der kun er brændt til at ødelægge og provokere den danske folkesjæl. Altså man kan prøve at skrive for eksempel dæmningen i Vejle, man kører op af, hvordan det ligner lort med beton og det ligner sådan set rusten jern og alt muligt svineri, de finder på. Og det fornærer jo vores folk, fordi for 10 år siden ville folk jo, ja ikke 10 år siden, ja, der gjorde folk jo oprør, men det hjælper jo ingenting. Hvis der er nogen her i Vejle, der går oprør mod de her politikere, så holder politikerne bare sammen mod dem. De får ikke lov til at bestemme noget ude på de der borgermøder. Vores natur og vores by bliver bare ødelagt, og kommunerne de er jo kun interesseret i en ting, nemlig at de gør det, de selv kommer til at tjene penge på, mest penge. Og hvis der kommer en eller anden stor kapitalfond eller noget, så så er de jo nærmest ligeglade med befolkningen. Og det synes jeg, at det er forkert. Der bliver mere og mere politikerlede i Europa, så det er jo ikke kun her i Vejle Kommune. Men dem, der står her i dag, de stiller jo ikke op til kommunalvalg, men de er jo alligevel symptom på den politikerlede. En fuldstændig arrogance over for befolkningen. Jeg kan se nogle af dem, der har været forkæmper for byen og for almindelige menneskers synsvinkel, de er ligesom blevet absorberet i forskellige partier. For eksempel der er SF eller noget. Der er nogle af dem, jeg kan genkende, der ligesom, men nu er de så kommet med i partierne og står der. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg synes, der kommer mere og mere politikerlede. Jeg ved ikke, hvad de har tænkt sig at gøre ved det. Jeg kan i hvert fald sige, at i dag, hvor jeg kommer herned, så er alle partierne her ikke. Men jeg har spurgt 4 forskellige partier, og der var kun en, der valgte at udtale sig til mig. Og så sagde de vel ikke, de andre de havde den begrundelse rent ud, at de gad ikke at snakke, når vi var politisk uenige. Er det ikke et godt udgangspunkt for at mindske politikerleden i Europa, når der er flere lande, der står på grænsen af at sætte militæret ind mod politikerne? Når der er flere lande i Europa, der har tilbudt andre lande, befolkningen i andre lande, at sende militæret over for at hjælpe dem med at bekæmpe politikerne? Når der løbende kommer flere millioner ind i den bevægelse, der er imod politikerne, er det så et godt udgangspunkt, at politikerne, eller den selvbestalte ubetitlede eller uden titler adel, selvbestalte adel, som politikerne har gjort sig til,
Er det ikke godt udgangspunkt for dem at fortsætte ødelæggelsen af Danmark og Europa ved, at de ikke vil snakke med folk? Jeg kan kun se en vej frem, og det er, at der bliver mere og mere politikerlede, og det ender for, ja, forhåbentlig vil jeg godt sige, med at politikerne de bliver arresteret. Og der mener jeg, at vi kan stå over for et erhvervseventyr her i Region Syddanmark i Vejle Kommune, hvis politikerne de bliver arresteret, og vi kan tilbyde det øvrigt. Jeg har regnet ud, at hvis vi skal arrestere bare de mest centrale politikere rundt i Europa, så vil der være 389.000 politikere. 389.000 skadelige kriminelle i realiteten, som vi kan arrestere og transportere herop. Selvfølgelig mod betaling fra de andre lande, og de så kan komme op på DACA i løsning op ved Horsens og simpelthen blive destrueret der. Og det betyder så, at de skal passere op gennem Region Syddanmark og Vejle Kommune, hvor vi så kan blive ud for medicinsk forskning ved, at vi tager de politikere ud, der er velegnet til det, og kan udlicitere dem som forsøgsobjekter i medicinske forsøg i de globale medicinalfirmaer. Det vil nok være en god forretning for dem. Og det er ligesom det, at en politiker den kan bruges til. Og det er bare så et sjæl. Altså, en politiker det er bare et væsen uden sjæl. Det kan godt være, at de ligner mennesker biologisk og fysisk, men det had, de bærer ind i sig til vores folk og vores land, og ødelæggelsen. Vi kan se, hvordan de fysisk ødelægger vores byer, og den forrødelse tilstand, der er inde i hjernen på politikerne, og hvordan det materialiserer sig i det hæslige hvad kan man sige, arkitektur og moderne kunst, ikke bare det nye, der kommer, men alt det, de har ødelagt, altså det er jo forrørelsestilstand, som politikerne de selv har vanskeligt ved at komme ud af, og de bliver mere og mere forhat i Europa, og flere lande, der er jo mere og mere på tale, at befolkningen, en stigende del af befolkningen, ønsker en militær løsning mod den virus, som politikerne de faktisk er. Og jeg ved ikke, hvordan vi skal ændre udviklingen, men de er jo helt uden nogen form for vilje til at snakke med befolkningen. Så jeg ved ikke, hvad vi skal gøre ved det. Altså, på den måde så er det jo egentlig positivt, at der bliver mere og mere aversion og uvælge mod politikerne. Det er jo ikke andet end en væsen, vi ikke kan bruge til noget. Så. Men nu er der kun to partier, de andre er ved at pakke sammen, så de har travlt med at tage ud og fortælle alt deres løgn rundt omkring i kommunen til dem, der gider at høre på dem. Men rigtig mange mennesker, de gider jo nærmest ikke at høre på politikerne mere, fordi at jamen, det er så fyldt med løgn. Der er nogle partier, jeg ikke har set. De plejer altså altid at være her. Jeg vil så sige, at de er jo nok andre steder. Der sker flere forskellige ting i dag rundt omkring. Så de er nok ikke folk nok til at bemande det hele.